gymnastik. Den høje gymnastiklærer og den lave gymnastikelev. Jeg håber, der kommer mange elever i dag. Okay, hvad hedder du? Christian. Okay, Christian, vi skal starte med nogle meget lette strækøvelser. Så derned og strække. Så gør jeg også med dig. Ej, det kan godt nu må jeg lige. Det er lidt for længe. Okay, her er der ingen kommet skade på ellers fremadrettet. Det er der. Du må godt lige se det lidt godt. Okay, det bliver super cool første gang. Okay, og det her, sikker på, at der ikke kan gå noget galt. Det er bare høje knæløftninger, ja. Den er jo på de ordene i dag. Okay, gør det, Christian. Ja. Var det sjovt her? Mens gymnastiklærer?